is anymore when I kiss your lips. You're trying hard not to show it, but baby, baby. Det er ikke ham, der synger det. Det er mig, der synger det. Du ruller kapitlet med. You never close your eyes anymore when I kiss your lips. And there's no tenderness like before in your fingertips. Hvad siger du fra den fat? Nej, men er det for sjovt, det her? Det kan vi godt sige, det er sådan. Jeg vil gerne starte med at snakke mig fra. Hvad tager du start? Jeg bliver snart herfra. Jeg forstår ikke, hvad der sker, altså. Jeg forstår det. Nå, det er rigtig skidt, tænker jeg. Kærlig, kærlighed.